kan også bare lægge den, hvor du selv står, altså det er også fint nok. Bare læg den. Sandt. Du har sgu ikke Det er overblik. fint rune på, Monkler. Jeg skal lidt tilbage. Det er jeg ked af. Her kommer jeg over, Monkler. Blaze. Du så lige snart. Du klarer, du kan blive stående her hos dig. Tak. No problems. Vi skal altså også dræbe de der voldledningsdrenge, fordi de står og slår på os. Vi puller. Fuck de der voidlings. De der voidlings skal du jo ignorere. Jeg kan ikke bare tage alt muligt passiv cleave. Vi healer det op, Altså, Ja, men jeg skal Jeg har nok ikke tid samle til de at der... Fire mages, Jeg skal nok samle cleaver de der dem op, også. og så bliver de bare cleave. Vi skal kun købe os. Fuld fokus. Jeg skal nok prøve at gøre mit bedste på at samle de der op af dem. Yeah. Jeg skal nok også MD, hvis der er. Ja, det må jeg gerne, bare det ikke koster af DPS. Debuffs. Ej, Sofus. Hold da op, Sofus. Det var close. What the... Det er fint nok, du laver ikke noget, Gaia. Pest. Healers. Hvad siger du? Gaia. Klar til debuffs. Debuffs. Væk med de debuffs og så en stack bagefter. Just a sweet word. The table is prepared for you. Sprød. Debuffs. Fint. Ja, nice. Glory. There will be mountains you won't move. Still, I'll always be there for you. How I do. I let go of my claim on you. It's a free world. 1% her. Jeg der får de der ice injections, så stille på. Får dem ikke. Det er pænt, dreng. Så bare bliv stående til DPS. Ikke lost. Okay, vi Den ruller med fælde Jackson var fandme hurtigt. Ja. What? Fint nok. Prøv at lægge jeres fælde inject i de grønne cirkler her. I hen ved grøn. Du skal bruge din tide. Nu. Ja, sorry. Var klar til at fælde over, kommer 5. Var klar til at komme ud til kanten. Fælde over. Så var klar til debuffs nu. Spred. Lav debuffs. Tak. Det er pænt, dreng. Fuld smadret på. Og Husk at stille og lægge jeres, roligt. husk at lægge jeres debuff i de grønne cirkler. Der er en over ved purple og en over ved moon. Kommer en ny Fælnova med 5. Vær klar. Fælnova ud til kanten. Der kommer debuff lige bagefter, så vær klar. Debuff ud til kanten. 10 stykker. Ank. Har ikke ank. Lav debuffs. Rest Rest lock. Og hvem er det, der har en? Hvem er det, der har en? Bagdøret, det er mig herhen.
Rest Luxy, slap nu af. Super. Og så bare ned med bossen. Du rest Gaia nu. Tak. Yes. Lost. Lost og pots. Og så healers. Og klar til det World Devouring shit. Står ved grøn, ikke? Og nu over til gul, over til gul, gul. Og tilbage til bossen. Godt kæmpet ud. Skib til Er Adder. du? Flæk det alle sammen. Tak. Der kommer debuff 5-5 og var klar til at vende ryggen til Adder. Var klar til debuffs nu, drenge. Og så vende ryggen til Adder. Var klar til debuffs. Klar til debuffs. Lav debuffs. Bag på bossen. Vær klar på øjet. Yep, var klar på øjet, står ved gul. Øjet kommer igen, står ved orange. Orange. Og fuldt smadret på bossen. Jeg prøver devotion, jeg er på den første. Ja. Var det nummer 2 fra næste ad, I vil have Darkness? Ja. Nummer 2 på næste ad. Det er der, I skal bruge alt. Alt defensive bubble, alt hvad I har. Noget jeg kan give dig med i liv, brug det også. Alt. Hvor øjet, hvornår kommer det? Lang tid. Det er der lang tid til. Det er der 30 sekunder til. Det kommer først omkring den anden fra. Ja, det kommer nu. Der kommer debuff 5-5. Lad os sprætte ud og vende ryggen til Adder. Husk at være vende ryggen til Adder. Og så spred nu. Debuffs. Eller debuffs. Right Så er on. vi klar til øjet kommer. Hvordan? Står på grøn, over ved grøn, over ved grøn, over ved grøn. Vend ryggen til Adder. Og så brug alt hvad I har nu. Alt hvad I har, dreng. Alt hvad I har. Og så. VP. Og Blik så boss. køber bossen. Ja, tak. Kom så! Yes! Ja! Come on. Ja! Hvorfor kunne vi ikke have dræbt den før? Åh. VP, drengen, mand. Det er så latterligt det her spil, altså. Kom nu! Trinket! Jeg sidder og føler mig